Toldmur. Der var engang en mand. Han ville godt købe en masse bananer, så derfor prøvede han at undersøge, hvor bananerne var billigst. Manden gik ind i en købmand i København for at finde ud af, hvad bananerne kostede der. Han kiggede sig omkring, men han kunne simpelthen ikke se, hvor meget bananerne kostede. Så han besluttede sig for at gå op til damen og spørge. Han går over og spørger butiksdamen. Goddag. Goddag. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Kan du svare mig på, hvor meget bananerne koster? De koster 2 kroner. Okay, mange tak. Manden besluttede sig for at tage ned til et andet land for at se, hvor meget de kostede der. Han tænkte, at Afrika kunne være et godt bud på at få billige bananer. Manden gik ind i en bazar i Kenya. Han ville finde ud af, hvad bananerne kostede der i forhold til hjemme i Danmark. Manden går op til kassen for at spørge om bananernes pris. Du ligger nok højt oppe. Goddag med dig. Goddag. Hvad kan jeg gøre for dig, min lille ven? Jeg vil gerne købe nogle bananer. Hvor meget koster de? Vores bananer? Ja, de koster kun 1,5 kroner per styk. Alright, super. Jeg tager 100 af dem. Da manden har betalt for sine bananer, går han ud. Da manden var på vej tilbage til Danmark, fik han sådan noget af en overraskelse. Han blev nemlig stoppet ved toldmuren. Fordi manden prøvede at fragte en masse bananer ind i Europa, kom der et kæmpe gebyr på. Det er vigtigt for os at pointere, at der selvfølgelig ikke er en synlig mur rundt om Europa.